Det er en festdag for Region Sjælland i dag, fordi vi nu sætter de to første flextrafikbiler på el på gaden. Men er der sådan, at vi skal have det lyder ikke meget, når vi tænker på, hvor mange biler vi har kørt, men når vi tænker på, at hver eneste dag, så transporterer vi i Region Sjælland mere end 1000 borgere med flextrafik. Men det er et kæmpe stort skridt for at nå det mål, vi har sat os. Nemlig, at i 2030, der skal alle vores biler i flextrafik køre på el. Det er en god dag for, hvor vi er flextrafik, at vi har de her 2000 biler, så er de i drift i dag.